Hej og velkommen til det her afsnit her. Det er lidt anderledes, fordi jeg sidder faktisk og snakker nu efter vulkanen, hvor det jeg har optaget er før vulkanen. Men det var jo ikke til at vide. Der kom en vulkan, og så blev jeg nødt til at reagere på det. Så hvis du ikke aner, hvad jeg snakker om, og du tænker vulkan hvad, så synes jeg lige, du skal klikke op på det der link, der er heroppe i hjørnet, og så se lige den video først, fordi at der er kommet en vulkan på Island, og jeg var derude dag 1. Men der var jo en verden inden vulkanen, og der optog jeg jo en masse videoer, og det synes jeg jo helt sikkert, at I skal have lov til at se også. Jeg er jo oppe omkring Myvarden, og der sker en masse ting, som jeg har optaget, og det er der jo ikke nogen, hverken jer eller mig, der skal snydes for, at det materiale skal bruges. Så det tænker jeg at smide på. Men først vil jeg bare lige fortælle jer, at jeg har det meget bedre. Min hofter har det bedre. Jeg er smertefri nu efter min tur ude ved vulkanen. Jeg kan godt se i bagspejlet, at adrenalin har kørt rigtig meget i min krop. Og det har gjort, at jeg måske ikke har lyttet til min krop, og jeg har fået vandret alt for hurtigt derude. Dem, jeg vandrer sammen med, er lidt mere fedt, end jeg er, og jeg fulgte egentlig bare med i deres tempo. Vi lærer alle sammen, og jeg vokser selvfølgelig også af det her, og ja, jeg går og små ture hver dag. Jeg har været i hot tub, og jeg har været i svømmehal hver eneste dag. Nogle dage endda 2 gange om dagen. Jeg lyttede faktisk meget alvorligt til, hvad redderne sagde til mig, at jeg skulle passe på mig selv. Så jeg synes, min krop har det bedre, og ja, jeg vil rigtig gerne derude igen. Og ja, jeg håber, at det bliver nu her på lørdag, den 22. juli, når min svigerinde kommer. Men den tid, den glæde, jeg træner op hver dag, og så må jeg se, hvordan det går. Men jeg har lige været ude og gå tur, og jeg føler, at det går okay. Men jeg synes, vi skal spole lidt tilbage fra, da jeg var oppe i Myvarden. Så jeg sætter videoen og stemningerne på herfra, og så håber jeg bare, at I vil nyde det. Skútustaðardegat. Og det udtales sikkert slet ikke rigtigt. Jeg prøver, men det er faktisk det første, du møder, når du kommer ind i Myvarden, hvis du kører rundt om Island med uret. Parkeringspladsen den ligger lige ved vejen, og den er ret nem at finde. Kraterne, det kaldes pseudokraterne, da de ikke er forårsaget af selve eksplosionen af vulkanen, men mere af et biprodukt af den strømmende lava. Dette produkt finder nemlig sted, når en varm lavastrøm kører hen, eller den kører jo ikke, men den flyder hen over kølige og våde områder, presser jorden så nedad, og så kommer der damp ind under. Det bliver fanget, og vægten af lava, hvilket producerer et højt tryk, det bliver simpelthen så stort, at til sidst så udløser der sådan en dampeksplosion. Det er dem, der skaber de her fordybninger i jorden, og danner de her fascinerende pseudokrater. De her krater blev skabt for ca. 2.300 år siden, og man skal huske, at der er rigtig spændende vandreruter rundt i området. Nogle kortere og nogle længere. Jeg har gået ture der flere gange, og hvis man også er til fugle, så er der også et rigt fugleliv der. Jeg kan i hvert fald varmt anbefale oplevelsen der. Jeg synes, det er hyggeligt at gå der, og det er sådan lidt en anden verden at rende rundt her. Det er nu blevet tid til at udforske Kvæfjall. Det er et sted, jeg har været rigtig mange gange, og det ligger rigtig tæt på Myvardensøen. Vulkanen er en del af Krafla vulkansystem, som brød ud 2500 år før Kristus. Vi er mange år tilbage. Krateret er 396 meter og cirka 1 kilometer i diameter. Vandreturen op ad de stejle skråninger op til kanten tager cirka 20 minutter. Men når du først er kommet op, så bliver du belønnet med en meget smukt udsigt ud over Myvardensøen. Dimmerburger og omkringliggende lavamarker kan man se, og når himlen er klar, kan du se langt ind i højlandet. Det er vanvittigt smukt, og jeg vil virkelig anbefale, at man gør det, hvis man kan gå derop. Vandreturen derop er ret populær. Der er 2 stier. Der er den ene fra nordvest, og der er en anden fra syd. Det er strengt forbudt at benytte andre ruter end dem. De er meget påpasselige, og naturen er meget skrøbelig, og de ønsker ikke at have grimme fodspor uden for disse stier, så respekter det. Man føler sig meget lille, når man går rundt deroppe. Ligesom små myrer faktisk. Men det er utroligt flot, og jeg har været der mange gange. Det, der er vigtigt, det er at være godt klædt på til vejret. I det her tilfælde skinner solen, og det er varmt, men det kan virkelig være koldt og meget, meget blæsende deroppe. Når du er færdig med at gå rundt cirka 3 kilometer,
så går man lige så fint derned igen. Og som I kan se på billederne her, eller videoen, så ligger parkeringspladsen faktisk lige hernede. Og der er også toiletforhold. Man giver god tid og have godt fodtøj på, så skal I nok få en rigtig dejlig oplevelse. Så er det simpelthen tid til noget mad. I dag der har jeg valgt den helt simple, nemme løsning. Jeg skal have noget lammekød. Jeg har ikke nogen anelse om lige, hvad det er for et stykke af kødet det er, men det var lidt dyrere, så jeg tænker, det er bedre. Det er sådan lidt en fingerregel, jeg har, men det virker som om, at det er sådan 2 fileter, der ligger her. Så kører den simpelt med kartoffelsalat. Jeg har lige lidt tomater, og så ellers nogle feta-ostetern. Det er det, jeg laver, så lad os komme i gang. En anden vigtig ting for mig, det er pebersaucen. Den er så genial, den her. Du køber den simpelthen på en bøtte, som om det var fløde, men så er det simpelthen bare færdiglavet pebersauce. Elsker den. Så den skal selvfølgelig lige ind over os, men jeg synes, vi skal starte med at få en af dem her over. Det kunne faktisk være, at jeg lige skulle tænde den her. Og så har jeg sådan en rigtig god morfar smørklokke her. Det minder mig altid om min morfar. Han havde sådan en derhjemme. Den var så godt nok aldrig på køl, men det har jeg så godt nok min. Gå jeg til tænde lys. Bearnaise kartoffelsalat. Det bliver en første gang. Nogle perioder så elsker jeg simpelthen bare at lave mad. Og så har jeg bare perioder, hvor jeg absolut ikke gider at lave mad. Så ender det med rugbrødsmadder, knækbrød, sådan nogle hurtige cup noodles og alle sådan nogle ting her. Men når jeg sådan virkelig lige går i gang, så elsker jeg faktisk at lave mad. Nu er det her sådan ret simpelt, men det er lækkert. Og det giver mig også bedre energi, når jeg får noget ordentligt mad. Det gør det helt sikkert. Så jeg prøver så vidt muligt at se, om jeg kan få lavet mad hver dag, men jeg tror alle sammen kender den der med, at det går lidt i bølger, om man har lyst eller ej. Men nu er der snart mad til mig. Udover hælder jeg også noget af det der pebersauce her. Det er altså lækkert. Wow, så er der aftensmad. Ej, det glæder mig godt nok til det her. Den pebersauce. Hvis I kommer til Island, så kan jeg altså varmt anbefale den. Det koster et sted mellem 40 og 50 kroner for sådan en halv liter. Øj. Jeg bliver aldrig træt af det islandske lam. Det gør jeg virkelig ikke. Det er virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Møj. Efter sådan en dejlig omgang aftensmad og en virkelig god nattesøvn, valgte jeg næste dag at tage på eventyr igen. Jeg tog til Kviøya, som er et spændende og geotermisk område. Når du kommer inden for Mývatn og kører hen over det lille bjerg her, ned i S-kurven, så kan du ikke undgå at se det geotermiske område. Parkeringspladsen er virkelig tæt på. Husk at betale, fordi de kommer og tjekker, og så får du altså en bøde. Herefter er der få 100 meter derned. Jeg er altid meget fascineret af folk på cykel. Jeg synes, det er imponerende, at man overhovedet har lyst til at cykle rundt om Island. Jeg er ikke den cyklende type, og måske det er derfor. Du finder også plancher rundt omkring med lidt forklaring på, hvad der sker. Du er heller ikke i tvivl om, at du er landet det rigtige sted, når du åbner bildøren. Der er en svovllugt, der er meget karakteristisk for det her sted, og meget karakteristisk for vulkansk aktivitet. Det er faktisk en lugt, der minder allermest om rådne æg. Nogle mennesker kan man bare se er ved at brække sig, og er ved at dø af grin. Jeg har det egentlig okay med det. Det er helt sikkert værd at gå en tur i området. Der er fine stier, man kan gå rundt. Man kan høre, og man kan se, hvordan det syder og bobler. Der er geotermisk aktivitet i de store mudderhuller. Om sommeren får de boblende huller nogle helt fantastiske farver, og det får en som fotograf virkelig til at klikke løs. Selvfølgelig bliver lugten mere og mere gennemtrængende, jo længere du kommer ind i området. Du ser også en masse damp ryge afsted. Det er meget jordfarver og brune nuancer, der dominerer i området.
Men som jeg sagde, så om sommeren, så er det meget kraftige farver omkring. Det er turkis, det er lilla, det er gule farver. Men pas på, fordi jorden koger. Så gå på de smalle stier hele vejen rundt, og lad være med at gå udenfor. Det kan være ekstremt varmt. Når du kommer til at gå igennem noget af mudderet, så skal du være klar over, at det klister rimelig tungt på dine sko, og det sidder rigtig godt fast. Derfor går jeg meget, meget sjældent igennem det her mudder her, for jeg synes, det er noget værre klistret skidt. Nogle steder kan du komme ret tæt på. Du kan faktisk indånde dampene. Det er ikke farligt eller noget, men det smager ikke særlig godt. Jeg synes, du nu skal læne dig tilbage, og ellers bare nyde resten af min oplevelse herude. Jeg synes, det er meget fascinerende, og jeg kan bruge timevis på bare at rende og studere alle mulige former og farver. Så nyd det, og håber en dag, at du selv får lov til at opleve det med dine egne øjne. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. Unknown land, passing by, life is good, best I've ever felt. Nu skal der bare råhygges med noget Henriks Vanlife. Susie er flyttet ned, og jeg hygger mig med at se deres 2 gange om ugens afsnit. Når jeg ikke ser DR, så ser jeg Henriks Vanlife. Og er du til sådan noget Vanlife-agtigt noget, som vi nu render og laver, så smut dig lige over og kig på det. Men nu vil jeg se det, og så vil jeg ellers bare falde omkuld, og så vil jeg sige tusind tak for i dag. Hvis du synes om det, jeg render og laver, så smid lige et like, så bliver jeg dejligt glad. Og have det ellers godt, til vi ses igen. Hej hej!